vi har fået en opgave for i ØG, hvor vi skulle finde det gode studieliv. Og i det har vi så taget udgangspunkt i en herre, der hedder William, som er 21 år gammel. Inden han begyndte på det, så havde han efter sin HX 2 sabbatår, hvor han bare arbejdede fuldtid på McDonald's, hvor han tjente 6.000 om måneden. Og i det satte han 4.500 kroner af til sin opsparing, og der er 108.000 efter de 2 år ind i hans opsparing. William har valgt og ønsker at spare op til møbler og bestik, tallerkener og så videre, og til jul og fødselsdag, for at han også skulle spare nogle penge. Så vi fandt nogle byer, hvor han kunne læse videre på sit yndlingsstudie, og der fandt vi for eksempel først Aarhus. Fordelen med, at han flyttede til Aarhus og studerede, det var, at han kender byen, og det er nemt med transport og god placering, og der er også mange muligheder for nye jobs. Men ulemperne ved at bo i Aarhus, det er så, at det er dyre huslejer, det er svært at komme ind på studier, og det er en stor by, og der kan også være meget kø i de studier, han rigtig gerne vil ind på. Så fandt vi også Herning, hvor det var billig husleje og levevilkår, og så var det nemt at cykle rundt, så han ikke behøves for eksempel transport eller en bil, og der var byen heller ikke så stor, og det er jo meget nemmere at tilgå det studie, han virkelig godt gad have. Men ulemperne med at flytte til Herning, det var, at han ikke kendte så mange, og placeringen var også et dårligt forhold til hans familie, og alt var jo nyt, så det kan godt være lidt svært nogle gange. Ja, og vi havde så valgt, og ja, så er der så fundet en bolig. Nej. Nå, ja. Boligen, vi har fundet i Aarhus, den koster 7.983 kroner om måneden, og så har man et konto ved siden af for 500. Og så skal man lægge et depositum på 23.949, inden man flytter ind. Og fordelene ved at bo i den her lejlighed i Aarhus, det kunne være, at der er rigtig god placering. Den ligger i Aarhus Ø, og der er mulighed for at cykle til mange ting, og studier og arbejde. Og det er en større by, Aarhus, end Herning, så der er flere muligheder for arbejde, blandt andet. Og ulemperne, det kunne være, at det er meget dyrere, og det er mindre, selve lejligheden er mindre, og den er dyrere at bo i. Og ja, så har vi Herningbolig, og den koster 5.100 om måneden i husleje, og 600 i akonto. Og der skal man så lægge et depositum på 15.300. Så som vi kan se her, fordelen det er væsentligt mindre. Hvis vi lige går tilbage og kigger her, så er det 23.949 i depositum, hvor det kun er 15.300 her. Og udover det, så er huslejen også næsten 3.000 kroner mindre. Så ja, man får meget mere for pengene, og det er billigere, det er de 2 fordele. Og så den er lidt ældre og lidt lidt ældre og ligger dårligere i forhold til den i Aarhus. William skal selvfølgelig også finde en måde at transportere sig på, når han skal hen til studiet og tilbage, eller bare generelt almindelige ting, som er ude at handle. Og derfor havde han jo valgt at lave en opsparing, hvor han havde købt en elcykel, hvor han kunne transportere sig rundt på. Og den stod til 14.000, og den købte han selvfølgelig, inden han flyttede ud. Og William, han endte jo med at vælge at bo i Aarhus. Og det havde han jo selvfølgelig råd til, fordi han havde lavet den her opsparing på 108.000. Men der valgte han jo så også at købe en elcykel, og han skulle også af med depositum, og så var der også noget med møbler og service og så videre, han også selv gerne lige ville købe, og det valgte han også at bruge 20.000 på. Og William har valgt simpelthen også at bo i Aarhus på grund af alle fordelene, og fordi han havde en indkomst, der rækker nok til det. Og derudover så boede han også bare tættere på sin familie, hvilket også gav et kæmpe plus for ham. Ja, og så har vi hans månedlige indkomst her. Og han har et job på Joe & The Juice, hvor han får 145 kroner i timen, og han har så valgt at arbejde 10 timer i ugen, hvilket vil give 40 timer om måneden, så derfor 5.800 kroner i løn. Og så får han også noget udeboende SU for en videregående uddannelse, som ligger på 7.086 kroner om måneden. Og så, hvis vi så skal regne hans skat ud her, så har vi valgt at bruge Oles rigtig, rigtig gode skema, som vi har lært i ØG, hvor man nemt kan regne ud, hvor meget skat man skal betale, og hvor meget ens indkomst efter skat er. Så har vi så bare sat løn ind her, og SU ind her oppe, og så regner den ligesom ud, hvor meget man får, også i forhold til personfordrag. Så regner den ud efter, hvor meget man får i løn efter skat. Og grunden til, at det er sådan her, løn og SU delt op, det er fordi, man skal ikke betale arbejdsmarkedsbidrag af ens SU. Så ja.
Så har vi så lavet en opgørelse ud af hans faste udgifter, hvor vi så her, hvor vi kom frem til, at i år, der bruger de 83.200 kroner i alt per år, og så hvis du så dividerer det med 12, så kommer vi så frem til, at per måned, der skal de betale 6.933 kroner. Og så det har vi så lagt ind i et budgetskema, og så har vi så fundet summen for hele januar, som så er på 6.576.000. Og så har vi så for at finde 424 kroner ved månedens slutning, der har vi så sagt 7.000 kroner, fordi det er hans løn, plus saldoen ved månedens start, men den er så 0 i januar, minus udgifter i alt, som så var 6.576 kroner. Og derfor så er det blevet til 424 kroner. Og det har vi så bare gjort hele vejen hen. Så hen i december, der ligger de så ved månedens slutning på 800 kroner. Så har vi også Williams rådighedsbeløb og hans variabel forbrug. Der har vi jo så taget lønindkomsten per måned, og de penge, han sætter ind på budgetkontoen, og minuset dem med dem hinanden, for at se, hvad han ligesom har til sit variable forbrug. Og der har vi blandt andet vælget at tage tøj, julegaver og gaver og uforudsete afgifter og cafébesøg og mad med ind i det. Hvor vi har sat deres beløb ind, og så hvor mange gange han ligesom betaler det hver måned, og så den årlige udgift med det. Og det bliver så 29.800, og hvis man dividerer det med 12, så bliver det 2.483. Og det vil sige, at William her har lige præcis råd til det, han skal bruge. Og så har han jo lidt ekstra, som kan gå til de her uforudsete afgifter også. Hvis nu der sker et eller andet med hans elcykel, så har han så råd til det. Og vores vurdering det er, at William har ikke brug for at tage noget lån overhovedet, fordi han har den økonomi, der rækker til det hele. Det kører. Og så har vi vores kilder, hvor vi bare har fået al vores information og vores priser fra. Så ja.